Hvis et andengradspolynomie, som der skrives på formlen f af x er lig a gange x i anden plus b gange x plus c, har to rødder, hvor den ene, som vi kalder x1, er lig minus b plus kvadratrude d divideret med 2a, og hvor den anden, den er givet ved x2, som er lig minus b minus kvadratrude d divideret med 2a, hvor d den er større end 0, jamen så kan vi omskrive andengradspolynomiet på formlen a gange parentes x minus x1, som er den ene rod, gange x minus x2, som er den anden rod. Og det vil jeg nu gerne prøve at bevise. Vi starter med at indsætte rødderne x1 og x2 ind i formlen. Vi får så, at a lig x minus b plus kvadratrude d divideret med 2a, og den anden kommer til x minus b minus kvadratrude d divideret med 2a. Vi kan nu se, at minus og minus det bliver til plus, så det er det samme som at skrive x plus b plus kvadratrude d divideret med 2a gange x minus plus b minus kvadratrude d divideret med 2a. Ja. Det næste vi skal gøre, det er at gange de her to parenteser sammen. Så x gange x, det giver x i anden. Så siger vi x gange x2, det giver så xb minus kvadratrude d divideret med 2a. Og vi siger x gange x1, det giver så xb plus kvadratrude d divideret med 2a. Og så skal vi også gange de to rødder sammen. Når man ganger to brøker sammen, så ganger man både tælleren og nævneren. Og jeg vil lige starte med at gange nævneren sammen. Det giver 4a i anden. 2a gange 2a, det giver 4a i anden, ja. Så vi får altså en nævner, der hedder 4a i anden. Tælleren, det er b gange b, det er b i anden. b gange minus kvadratrude d, det er minus b kvadratrude d. b gange plus kvadratrude d, det er plus b gange kvadratrude d. Og til sidst har vi kvadratrude d gange minus kvadratrude d, som bare giver minus d. Sådan der. Vi kan nu se, at der er nogle beledende, der går ud med hinanden. For eksempel så går minus b gange kvadratrude d ud med plus b gange kvadratrude d. Derudover så kan vi se herover, at fordi vi har en fælles nævner, så kan vi i princippet sætte den her på fælles brøkstreg. Og det bevirker så, at minus kvadratrude d, det går ud med plus kvadratrude d. Således. Det prøver vi lige at skrive rent, så vi får a er lig x i anden plus x b divideret med 2a plus xb divideret med 2a plus b anden minus d divideret med 4a i anden. Sådan der. Derudover så er vi jo ikke helt færdige med de to brøker herover, fordi vi kan se, at igen på grund af, at vi har den samme nævner, jamen så kan vi se, at de to her, de kan i princippet bare lægges sammen, så vi får, at a lig x i anden plus 2x gange b divideret med 2a. Altså nu er der kommet en fælles brøkstreg 2, hvor 2a den er nede i nævneren. Herover der skriver vi bare det samme.
Sådan der. Diskriminanten d, den kender vi jo formlen for, som der er givet ved d er lige b i anden minus 4ac. Så det her, det sætter vi ind på d's plads. Der er dog lige den ting, at der står et minus foran d, så det bevirker, at vi skal ændre fortegnet lidt heroppe. Hvis nu vi sætter en minus foran her, jamen så bliver det så minus b i anden plus 4ac. Så det sætter jeg bare lige ind i stedet for det her. Minus b i anden plus 4ac. Godt. Før vi går videre, så kan vi også se nu, at plus b i anden går ud med minus b i anden. Tilbage har vi så x i anden plus 2 gange x gange b over 2a plus 4ac over 4a i anden. Det vil jeg lige skrive hernede under. Sådan. Det næste vi så gør, det er, at vi gerne vil have en fælles nævner, så vi kan komme videre herfra. Da det her over, den ikke er en brøk, så dividerer vi den bare lige med 1. Da x i anden divideret med 1, det giver x i anden, så det er alligevel det samme. Det kan vi godt gøre. For at få en fælles nævner, så skal vi gange hver brøk med et tal, for at vi får altså 4a i anden. Herover, hvis vi starter herover fra, så kan vi se, at for at få 4a i anden i nævneren, så skal vi både gange nævneren og tælleren med 4a i anden. Så vi får 4a i anden, x i anden, divideret med 4a i anden. Den her, den skal vi gange med 2a, både i nævneren og i tælleren, for at få 4a i anden ned i nævneren. Heroppe der får vi så 4axb. Og den sidste her, den lader vi bare stå som den er, fordi den har længe 4a i anden nede i nævneren. Sådan. Vi kan nu se nu, at der er nogle ting, der går ud med hinanden her. Ellers lød vi starter lige med at gange a ind på alle ledene her. Jeg skriver lige videre herover. Så i den første, der får vi 4a i tredje, x i anden, divideret med 4a i anden. I den næste, der får vi 4a i anden, x b, divideret med 4a i anden. Og i den sidste, der får vi 4a i anden, c, divideret med 4a i anden. Tilbage har vi det her udtryk, og der kan vi se, at 4a i anden, det går ud med 4a i tredje, så tilbage her, der har vi a, x i anden, fordi den går ud med 3-tallet og 4-tallet her. Her der har vi så tilbage, de her to de går ud med hinanden, så vi har b gange x, og her der går 4a i anden, også ud med 4a i anden, så vi har c. Det her, det er vores form for et andengradspolynomium, som vi også har stående her. Og det betyder altså, at beviset er slut. Udover den her faktorisering af de to rødder, så kan man også faktorisere, hvis andengradspolynomiet kun har én rod. Der gør man det, at man bare indsætter x1 her også. Og det giver så, det er jo så det samme som a x minus x1 i anden. Og beviset for den her, den udregnes på fuldstændig den samme måde som beviset ved to rødder. Så ja.